Hvis du i dag skulle vælge en ovn fra Aarland, hvilken ovn ville du så vælge? Den store eller den lille? I dag kigger vi på, hvad forskellen er på ovnene, hvilke tanker, som Thomas han har gjort sig. Vi er nemlig taget til Haslev for at besøge ham i hans camp. Så når du har set den her video, så er du slet ikke i tvivl. Så ved du 100% sikkert, hvilken ovn du har brug for. Hvis nu, at jeg skulle som kunde vælge en ovn. Nu har vi jo også fået stillet den lille ovn op. Mm. Kan du så ikke fortælle, hvad er forskellen? Udover størrelsen, det er jo meget åbenlyst, ikke? Men hvad er tanken, da du fandt på de to ovne her? Hvis man nu skulle vælge? Det der, det er jo rent faktisk den første ovn, jeg lavede. Ja? Det var den størrelse der. Det var til at tage med på teltur. I lidt mindre telte. Så voksede alting omkring mit liv, skulle jeg til at sige, med min familie voksede, med flere børn og alt muligt andet. Så teltene blev også større, de blev til store bomuldstelte, ikke? Og så valgte vi egentlig at for sjov at prøve at lave en ovn, der var en lille smule større. Så vi fik endnu mere indkig til bålet, til lejerbålet. Ja. Og det kan du godt se, der er en kæmpe forskel på glasstørrelsen. Den er næsten dobbelt så stor, selvom arealet på ovnen er nøjagtigt det samme. Ja, ja, den altså, ene er bare 10 cm højere. Er det kun 10 cm? Ja. Gud, den virker jo 1000 gange større. Ja. Mindst. Og du kan sige, at glasset det bliver jo næsten dobbelt så stort på de 10 cm. Ja. Ja. 12 cm er den. 12 cm. Okay. Ja. Den er 28, den er 40 i højde. Ja. Grundarealet, det er samme. Ja, og det er jo derfor, at man kan sige, basen, den virker jo på den samme base, ikke? Jo. Det er nøjagtigt den samme sokkel, der er på. Sokkel, ja. Okay. Så den der lidt mere, hvis ikke du har så meget plads i bilen, eller du har lidt mindre telt, eller, og nogen synes, at er mere til den lille, og synes, den er hyggelig, og den er sjovere. Ikke? Hvor den her, den er kommet også mere over i de der segmenter, netop med drivhuse, og fordi du har så meget indsyn til den. Ikke? Så, ved du hvad, jeg synes, at den lille der, ikke? Når man går over og løfter i den, så er den jo ikke så tung. Jeg synes ikke, de bliver lettere, de her kasser med årene. Forstået på den måde. Jeg kunne godt finde på at lave et setup, hvor jeg tager en gammel rammerygsæk, fjerner rygsækken, så jeg kun har rammen tilbage, så stiller jeg den på. Og så går jeg fra min bil ind, og så har jeg den med, og så et lille telt. Det synes jeg, den vil være sindssygt oplagt til. Har du overvejet at lave en task og have den der i stedet for? Fordi den er jo lettere. Hvis jeg skal være helt ærlig, så sker det i min verden, den er, at der kommer så mange nye segmenter ind, som jeg synes er mega spændende. Det her, det bliver aldrig en tracker. Det bliver aldrig en tracker-ovn. Nå. Synes jeg. Nej. Fordi hvis du har en ovn med ude, så har du næsten også et telt, altid et telt, der er rimelig stort. Ja. Og hvis du først har et telt ude på 15-20 kilo, en ovn på en 15-20 kilo, jamen så er du ikke tracker længere. Nej, det er rigtigt. Det... Men altså, så er du ikke ret langt fra din bil, hvor du slår campen op. Ikke? Men hvor stort et telt er den der tænkt til i kvadratmeter? Altså er det sådan 8-10 kvadratmeter? Højst, altså, eller hvad det, der er mega med? Svært med at sige, hvor meget kan den varme op, og det er jo, både størrelsen af teltet, som du er inde på, men hvad årstid tager du ud på? Ja. Ikke? Fordi hvis du tager ud i højsommeren, så er den jo rigelig, selvom den er en fugtig aften. Så er den fint rigelig, selv i et halvstort telt. Ja. Men er det så rigtigt forstået, at i og med, at du nu ændrer navn fra tændstof og campstof, til mobile stuff, fordi du nu vil få den godkendt til tiny houses og så videre, at du så simpelthen mere siger, jamen så bliver det her, det bliver sådan den primære ovn fremover, fordi det er den, du kan bruge både i orangerier og i tiny houses, og så du kan tage den med rundt, simpelthen, ikke? Grunden til, at jeg kalder den mobile stuff, det er netop, fordi jeg mener, at en teltovn, den har du måske behov for i 3 uger om året. Ja. Mine ovne, når du begynder at bruge dem på terrassen derhjemme, i udekøkken, i baghaven, i dit orangeri, i dit tiny house eller whatever, kolonihavehus, der bor du inde i de kolde måneder. Okay. Og når der er rigelig varmt i kolonihavehuset eller i orangeriet, i de 3 måneder om sommeren, så tager du den ud på terrassen. Ja. Og når du så vil på tur, og du er blevet glad for din ovn og tænker, den gør bare de her specielle steder, som jeg elsker.
endnu federe. Ja. Jamen, så tager du den med fra sted til sted. Så tager den også med på tur. Så derfor er det jo ikke længere en teltovn. Så er det forkert at kalde det en teltovn, synes jeg. Ja. Eller en campingvogn. Okay. Så er det jo en mobilovn, som du rent faktisk kan flytte fra sted. For den er super hurtig at flytte fra det ene til det andet. Ja. Så derfor har jeg valgt at kalde den en mobile stove. Okay. Og det er den, jeg kalder compact. Og det her det er den, vi kalder classic. Okay, yes. Ja. Så. Og så skal jeg bare lige være sikker. Den er jo ikke godkendt endnu til indendørs brug, vel? Nej. Hvornår bliver den godkendt til indendørs brug? Cirka. Altså, vi går efter først i 24. Okay. Starten af 24. Ja. Så, 24, ja. Okay, så man skal lige være, når man køber sådan en her, skal man lige være opmærksom på, om den er godkendt. Men det vil man jo selvfølgelig skrive, om man køber den hos dig eller hos mig, eller hvor man nu køber den. Så vil det jo selvfølgelig stå godkendt til indendørs brug eksempelvis. Ikke? Ja, okay. Der er masser af vælger at bruge den alle mulige andre steder. Jeg kan bare ikke gå ud og sige god for det, ikke? Men altså, nej, men den skal godkende, have en offentlig godkendelse, ikke? Skal have en godkendelse, og den får officiel en EU-godkendelse. Okay, det er den, du går efter? Ja, den hedder 1185, ja. 1185, og hvad, det er en, hvad kan den så? Det er en standardgodkendelse. Det vil sige, at du kan bruge den, du kan rent faktisk bruge den i et hus til almindelig opvarmning af privat bolig. Så EU-godkendelse 1185, det er den, som alle andre brændeovne også har? Ja. Okay, så det bliver simpelthen en rigtig brændeovn. Ja, siden januar 22, så er den kommet, så er den bekendtgørelse kommet, at man skal have en den her. Og det er faktisk lidt det samme som med jeres fiskefiléer, for alt det vi har snakket om her, jamen, der er ikke så meget, så vi må hellere smide noget mere på. Ja. Der skal noget mere gang i den. Det er rigtigt. Så i stedet for kun at smide en ind, så skal der sgu to ind, så der kan komme lidt hug på. Ellers så bliver der sgu ikke fiskefiléer i dag, så jeg. Bødspisere. Åh, det er måske god nok. Det går bare lidt for langsomt. Det er kun i din verden. Alt går for langsomt i Petersvang. Ja, der skal lidt tryk på. Nå, men så for at runde det op, eller runde af, hvis jeg skal samle det, så den lille ovn, det er jo næsten nemmest at sige, den lille ovn er vel mest til, hvis man har et lille telt, eller hvis man ikke har brug for så meget ovn. Og den store er jo simpelthen til større telte, men i særdeleshed også til orangerier og udestuer og alt det her, når den bliver godkendt. Er det ikke sådan kort sagt? Jo, altså hvis du er der, hvor du gerne vil bruge den netop til udekøkkener og tage med og bruge den mobilfunktion, den har, ikke, at du kan flytte den fra sted til sted, ikke, og du har pladsen til den, så gør den der som jo meget bedre på en terrasse eller i et udekøkken, end den lille ovn gør. Yes. Så den lille ovn, kan man sige, det er jo lidt tilbage igen en teltovn. Ja, præcis. Ikke? Men selvfølgelig stadig en den her kvalitet, du kan også sagtens tage den med, men det er mere til telt. Skal jeg blive siddende? Pas nu på ikke at falde. Jeg har lige et spørgsmål. Kassen, hvad har der været nogle specielle tanker omkring kassen? Fordi nu er der selvfølgelig to størrelser, fordi der er to ovne, men det er jo en fin kasse jo. Det er jo en plyfakasse, virker det som om på mig. Men hvad har du tænkt af tanker omkring den? De første ovne, vi sendte ud, de overlevede ikke. Glasset det blev smadret lige meget, hvordan vi havde bakket dem ind. Vi prøvede med alt muligt, og vi prøvede med små, tynde trækasser og alt muligt. Og det her, det var det eneste, der kunne gøre, at det overlevede. Okay. Plus, at lige pludselig så blev det sådan, så at kassen for rigtig mange blev et attraktiv. Ja. Ved at den havde logo, og de ville passe enormt godt på den. Men den er også rigtig effektiv, når du netop er på tur som bor, eller til opmagasinering af madvarer, du ikke vil have, der går myre i, eller whatever, service, eller whatever du har den. Så du kan have rigtig meget nede i den her kasse. Den er super, og folk er enormt glade for, at den kasse kommer på, og så gør den jo som hovedopgave for den, at ovnen den overlever og bliver sendt rundt omkring i verden. Ikke? Ja. Og vi sender jo altså ud til. Til hele verden? Hele verden. Ja. Okay, ja. Fedt. Nå, nu må jeg ikke sige noget. Så skrider han. Ja, det skrider. Så med de ord fra Orland, så håber jeg, at du er blevet lidt klogere på, hvad forskellen er på de her to ovne. Og det kan måske hjælpe dig lidt til, når du skal vælge en ovn. Hvilken af de to ovne, du gerne vil have. Husk at abonnere på kanalen, fordi vi elsker at lave de her film her. Og jo flere, der abonnerer, jo flere ved vi jo så, kan lide det, vi laver. Vi ses.